En gammel forkert. Du er ikke grundig så. Så vasker man bare lige hurtigt fingre. En lille skøn. Næppe. Sådan der. Først så gør man sine hænder våde. Så tager man sæt på og kører det godt rundt. Og så kører man på overfladen og ind i midten og ud i alle fingrene, så man kommer ind i alle mellemrummene. Og så tager man lige håndledet med, og så skyller man.